Vi har jo valgt på Arena Skole og Fritid at have fokus på projektbaseret læring, som jo er en arbejdsmetode ind i at arbejde undersøgende og eksperimenterende. Og det gør vi jo primært også, fordi det tager udgangspunkt i børnenes nysgerrighed og deres lyst til at udforske verden og eksperimentere. Og den arbejdsmetode, vi bruger, det er jo, at de får ligesom sådan en eller anden form for tanke eller idé, og så hvad vej det nu fører, den måde vi lærer på, bliver ud fra barnets perspektiv. Og så er der en af de andre ting, som vi lægger rigtig meget vægt på, det er den praksisfaglighed, der ligger i projektbaseret læring. Altså at vi gør tingene. Vi bygger noget, vi rører ved noget, vi flytter noget. Vi gør det i stedet for bare at tale om det og læse om det. Og så tror jeg nok, at den allerstørste sådan, motivation for at arbejde med projektbaseret læring handler om den motivation, som vi oplever hos børnene. Der er en helt anden engagement i undervisningen og i KKFO-aktiviteterne, fordi de bliver grebet af den her indre motivation for at finde løsninger på problemstillinger. Når vi arbejder projektbaseret læring som en arbejdsmetode, så er det jo sådan, at man godt som forældre kan blive måske lidt nervøs for, når vi nu det, som børnene skal lære i løbet af det skoleår, når de nu de faglige mål. Og vi gør det jo sådan, så vi planlægger det, så vi tænker, hvad er det for nogle fag, som er primære fag ind i de forskellige PBL-forløb, som vi kører på skolen. Og så er der nogle fag, som er redskabsfag til, altså man skal kunne læse noget, man skal kunne skrive noget for eksempel. Men der kan være nogle fag, som er de primære fag, og så kan der være andre fag, som er sekundære fag. Og så gør vi jo også det, at der er nogle fag, som ikke er med i projektbaseret læring. De kører så ved siden af, og man stadigvæk har tyskundervisning for eksempel. Men man skal ikke være så nervøs for, at man når de fælles mål, fordi det er jo i hele planlægningsdelen, at vores professionelle lærere og pædagoger har det blik ind i det didaktiske og ind i de faglige mål. Så de sikrer ligesom, at man får arbejdet med de kompetencer, som man skal lære i løbet af et helt skoleår. Altså når man laver PBL på Arena Skole og Fritid, så er det, som vi har rigtig meget fokus, det er den måde, vi tænker læring på. Og det ved vi godt, for nogen jo kan være en ny måde, en ny læringssyn ind i at tænke, at når børnene bliver sluppet fri i deres eget engagement, så opnår de kompetencer, som vi tænker er vigtige for dem. Det er vigtigt for os som folkeskole, at vi danner børnene til det samfund, de skal ud i. Og der når man arbejder med projekter og hele den her gøre-røre og ud fra noget eksperimenterende og en idé, så tænker vi, at det er den måde, at vi forbereder dem på det samfund, de kommer ud i. En anden ting, vi oplever med PBL, er jo, at det er en virkelig god måde at kunne undervisningsdifferentiere. Altså differentiere både i niveau, men også at differentiere ind i, hvad er det for en motivation, de forskellige børn har, interesse, hvad er det, de tænder på og brænder for. Og jeg tænker, at det vi ser, det er, at man kan faktisk gå ind og differentiere nærmest helt ned på enkelt niveau, når man laver PBL.